Helt sådan her. Gør bare sådan her, så hvis det løber ind i den, så er det bare ærgerligt. Skal vi løbe? Bare her! Så højt I kan. Det er, at politiet skal rulle kopier af det billede der. Fuldstændig. Den er helt stille. Det går galt. Vi løfter den ned. Vi sænker den. Jens højdespringer, kom så. Jens langspringer. Det er jo ikke meget. Det der konstruktion, eller hvad? Sådan, ja. Jens! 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 Det er jo herren, Kom så Jens, er du klar den? Nej, nu du varmer bare op på den der. Ja, vi skal til at klare det så hopper her. baglæns. Så løb baglæns og hop over den. Baglæns. Den var også bare. Jens, bare start med at løbe med den. Ja!